Hvad? Niklas er dårlig med alle tingene. Med alle tingene. Good. Snille. Ja, som man kan høre så op her i den anden ende, den her gang er det mig, der recorder med lidt lag, undskyld. Jeg er ikke Per. Jeg hedder Niklas Boblas. 2 inches of epicness. 2 inches of epicness, ja. Som I kan se, så er vi begyndt at bygge os 2 slotte efter... Ja, og jeg er sådan stort til start med midt, hvor der skal være sådan 4 tårn og sådan noget, og nu er jeg begyndt på... Det er ikke noget slot. Det her er dit slot, ja. Niklas er så i gang med at bygge Ja, et men lortehus vi derovre. har lavet 2 store slotte. Ja, okay. Han er i gang med at bygge et lortehus derovre. Det er sådan... Ja, det er det. Det var sådan et dårligt hus. Og så har jeg lavet sådan en fin dobbeltdør. Hver gang. Jeg har. Ja, det nej, okay, drengen, det er Niklas. Så, ja, okay. Hvorfor gider den ikke lukke? Jeg havde vores Pis! Den lægger mig. Hvad nu? Ja, jeg kom til at ødelægge min dør. Jeg skulle lære det, dit Ja, svin. det er flot. Der skal den ikke stå. Men jeg elsker bare min texture pack. Hvis I vil have den, så er den i description. Jeg elsker min. Ja, du har Hvis den. jeg vil have den, så må jeg ikke få den. Nå, du har den samme, din nørd. Nej, jeg bruger den der til server. Nej, seriøst? Ja, jeg kan ikke klare din. Den er ulækker. Så Nå. lugter den af sved. Hvorfor lugtede den af sved? Det gør den bare. Flapsy lapsy. Du lugter sved. Nå, vi ses, når jeg er sådan... kommer lidt videre med slotte, eller mit slot, eller hvad fanden man skal kalde det. Det her det er mega stressende og underligt svært. Du er stressende.